Samtidig i Esbjerg by er Michaels kollega Dennis på udkig efter unge knallertførere. En gruppe, som politiet ofte er i kontakt med, da mange af de unge ikke respekterer færdselsreglerne. Der kommer to unge knægte på knallert på fortovet, og jeg vil sådan set bare lige påtale over for de her to unge gutter, at de skal have knallert ned på kørebanen. Kunne I ikke lige holde ind derovre, så sluk knallerten? Ja, men det vidste jeg. Det er jo en lille knallert med nummerplade på, og så for at jeg ikke skal se registreringsnummer på den her knallert, så stiller han sig op på knallerten med en fod på fodhvileren, og så den anden fod sætter han ned bag ved nummerpladen på knallerten. Og så kører han ellers bare derudad. Unge mand, hvorfor prøver du at stikke af? Hvad? Havde vi nu snakket om i første omgang, ikke også, hvor det er sådan, du bare havde stukket mig i knallertbevis, ikke også? Jamen, så kunne vi da måske have snakket om det. Så er det sådan set ikke rigtig hvert andet, end du nok har fået at vide, at du skulle lave nogle ting med din knallert, ikke også? Og tingene er, som de er nu, ikke også? Så bliver jeg jo nødt til at skrive de ting, som nu er ved dig, ikke også? Jo. Er det ikke kedeligt? Så du får faktisk ikke en skid ud af at stikke af, udover at du kunne slå dig selv ihjel og køre dig selv til Kina mad, ikke også? Hvor meget render den cirka, Mikkel? Der kommer et rullefælde ned og måler den, lige meget hvad du siger. Ja, jeg ved det faktisk ikke, jeg er ikke 10 meter. Nej, og det er jo også en af de ting, du skal have på en knald, ikke? Det er Dennis. Har du stadigvæk rullefælde i bilen? Kan du ikke komme ned i Vilmosgade 48? Min kollega, han kommer lige ned med et rullefælde, så får vi lige målt knalderen, ikke også? Jeg skal ned til at assistere en kollega med knallertrullefeltet. Han har stoppet en knallert, han godt kunne tænke sig at få målt hastigheden på. I politijagt er vi med færdselspolitiet på patrulje. I Esbjerg har Dennis stoppet en ung knallertfører, der forsøgte at stikke af fra ham. Indledningsvis, inden vi får den målt, så kan vi lige så godt tage, hvad der ellers er. Ikke efterkomme politiets anvisning af kørsel på fortov. Vigepligtsforseelse. Så skal du sidde med dine fødder på fodhvilerne, ikke også? Er det noget, du kan vedstå dig, at tingene er, som de er? Hvis du lige trækker knallerten herop. Dennis kollega Michael ankommer med et rullefelt, så de kan teste, om knallerten er ulovlig. Vi foretager en hastighedsmåling af knallerten. Der er ikke langt imellem knallerterne på rullefeltet, som bliver målt til over 80-90 km i timen. Min egen tanke omkring det her med de her knaller, der kører så hurtigt her, det er, at det er fuldstændig hul i hovedet. Eller også så kan de i hvert fald give det. Den skal jo være maksimalt begrænset til at køre 30 km i timen, så den er jo helt klart ulovlig. Det giver ikke det bedste resultat, når det er sådan, du kører med din fod der foran nummerpladen. Jeg ved godt, at du gerne vil have det til at give et rigtig godt resultat, men det gør det faktisk ikke. Han har en god historie at fortælle alle kammeraterne selvfølgelig, men den har jo selvfølgelig også fået en pris. Forvent, at det, der kommer til dig, det ligger på 1.500 til 2.000 kroner. Sådan noget. Uden at lyde for gammel, så synes jeg jo nok, at da jeg var yngre, der var der generelt en anden respekt omkring politiet, end der er i dag. Så den magen, den flytter sig i hvert fald hele tiden på, at man ikke har så meget respekt mere for politiet. Goddag! Tre på en knallert. Yes. Imponerende. Så kom der flere kunder i butikken. Goddags. Har I noget med jeres navn på? Jeg lige må få lov at kigge på en gang. Jo, det har jeg samme tid på. Tak for det. I får begge to en bøde for at sidde bag på knallerne. På en bøde? Ja, kommer det bag på dig? Jeg tror, du må få en bøde nummer 14. Men du er kun 14? Ja. Er du også kun det? Ja, må jeg se noget med noget navn på? Hvad? Der var I heldige. Jamen, det er vi altid. Jeg sidder og siger det. Det bliver ikke ved med at gå, kan jeg fortælle dig.
de her to tøser, der sidder på knallerne, de står jo nærmest og griner af os, fordi de ved jo godt, at de ikke er fyldt 15, og de kan jo ikke få en bøde. Så det er jo fuldstændig bevidst, det de laver. Så det synes jeg jo er meget underligt, at man kan sige, at man er så ligeglad med tingene, at man sætter sig på en knaller, der de har drukken, og de har ingen hjelm på og sådan noget. Men det, jeg synes er mere underligt, det er, at forældrene ikke har styr på, hvor deres børn er henne. Styrthjelm, tøserne bagpå, og så præmiekvittering medbragt. Kan du erkende det? Ja. Så må du lade tøserne gå, selvom det giver mere gade respekt og lade dem køre med, ikke også? Jeg kan ikke sætte mig ind i, at folk er ligeglade med deres børn, om at de kører sig selv i stykker eller kører andre i stykker, og kan forvente nogle kæmpe erstatningssager i forbindelse med det. De må have en god aften. Mange gange så er det måske uvidenhed, men jeg kan ikke forstå, at forældrene ikke prøver at sætte sig lidt mere ind i, hvad ungerne de render og laver.